Kasper, hvordan har du det egentlig med, at dine to børn de er større fan af Simon Tibling end af dig? Jamen, jeg håber, de elsker mig højere, end de trods alt elsker Simon Tibling. Og at de er fan, jamen, det tror jeg, der er mange, der er. Han er en god fodboldspiller. Så det er jo fair nok. Jeg prøver selvfølgelig at manipulere dem alt, hvad jeg overhovedet kan. På at hæppe på far, i stedet for at hæppe på Simon. Men han er nogle gange hjemme og spise lidt ved ham, eller ved os. Så det kan være, det er derfra, hvor han... Han lige får sagt på hans svensk, at de skal hæppe på ham. Det kan være, at de er de eneste, der forstår ham, Simon. Ja, det skulle jeg faktisk lige til at sige, at det kan være, at de taler samme sprog, fordi det er måske lidt en hemmelighed, men Simon taler hverken dansk eller svensk. Han taler sit helt eget sprog. Så det kan være, det derfor. Det kan være, at de simpelthen kommunikerer rigtig, rigtig godt sammen. Men hun er i hvert fald vild med ham. Min kone, hun er også meget, meget interesseret i, at de bliver ved med at være det, for hun synes, det er meget, meget sjovt at lige få mig lidt ned på jorden en gang imellem, og det lykkedes også. Men det bliver godt at holde jul med familien nu, lige om lidt? Ja, det er der ingen tvivl om. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Vi skal tilbage til Jylland, og så rejser vi til Jordan en tur i 10 dage, og så kommer vi ellers tilbage. Det bliver selvfølgelig dejligt at være rigtig, rigtig meget sammen med familien, men for mig står den også på rigtig, rigtig meget træning, og jeg har helt klart et mål om at skal bruge den her ferie på at komme rigtig, rigtig godt tilbage. Super. God jul, Kasper. I lige måde.